skråt. Ja, jeg kender jo turen, det er klart du ved det godt. Men glem det et sekund, lad det fordufte i det blå. Grib din egen palet, for nu skal vi lægge farverne på. Vi maler byen rød og himlen hvid af stjerneskær. Det grå og triste får en ekstra farveklat. Så giver vi nattens tøj et penselstrøg og gerne flere. Og først når solen siger godmorgen og tager fat, siger vi godnat. Kampen mod de velfærdsforringelser, der finder sted. Næste år skal der afskediges 17.000 mennesker i den offentlige sektor, 3.000 på sygehusene og resten i kommuner og andre steder. Og det er jo en periode, hvor arbejdsløsheden er så stor, som det er. Så velfærdsforringelserne er klædt sammen med et bud på, hvad Danmark skal leve af, og hvordan vi sparker gang i Danmark igen. Et par timer, hvis du vil. At få skabt en ny vækst i samfundet, så vi får skabt nogle flere arbejdspladser. Det er jo en ulykkelig situation, at der er en stigende arbejdsløshed, og at antallet af folk, der er i job, falder. Det skal vi selvfølgelig have gjort noget ved. Så giver vi nattens tøj et penselstrøg og gerne flere. Og først når solen siger godmorgen og tager fat. Men det unikke ved SF, det er, jeg tror alle kender os som et parti, der er optaget af dem, der har det dårligt. Når der er besparelser på sygehuset, så ved man hver gang, hvor SF er. Når der er beskæringer på uddannelsesområdet, så kender man SF, at vi er der. Vi er også kendt som det grønne parti. Vi er også kendt som det parti, der er mod den udenrigspolitiske placering, der nuværende regering har givet Danmark i de her år med krige og med forkerte alliancer. Og det vi vil, det er at skabe en ny alliance. Vi har lavet en rigtig tæt alliance med Socialdemokraterne og store dele af fagbevægelsen og ungdomsbevægelsen om at lave en ny regering. Og der bliver hovedpunkterne i en ny regeringspolitik at gøre med fattigdommen, væk med de der satser, der kommer fra fattige, styrke fællesskaber med penge til uddannelse, penge til hospitalerne, penge til kommunerne, så vi kan sikre en ordentlig velfærd. Sikre en grøn ambition, et grønt Danmark, der igen bliver sådan en førende nation internationalt i forhold til det grønne område. Og inde i en ny dansk udenrigspolitik, hvor vi placerer Danmark sammen med progressive lande i den verden til at være med til at forandre de forhold, hvor vi ønsker at have det rigtig skidt på den måde. Siger vi godnat.